We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring. Vinterens første sne er kommet i nat, ikke også? Jeg gør godt. Pas på, I lige ved en hundelort. Må jeg lige se sneen? Jeg gør faktisk godt og pizza. Jamen, det skal du ikke. Du skal ikke spise det der. Nu skal vi ud, klokken er rigtig mange. Vi har ikke gået morgentur med Coco. Nu går vi en god lang tur. Jeg vil godt have, de andre mennesker tror, at det er næsten, der er gået der. Nå, det er også en god idé. Vi har holdt rigtig søndag i dag, klokken er 1 nu. Hvis jeg ikke kunne koge, der er gået morgentur. Men jeg har prøvet at rydde det op og lige ordne det. Jeg har fødselsdag i morgen, så det kan godt være lidt fint. Ikke at vi fødsels der. Men jeg ved stadig, hvad vi skal. Men nu skal vi ud og gå med Coco, og så har jeg en overraskelse til pizza bagefter. Vi skal i cirkus. Kan jeg så se sådan? Dejligt, så skal jeg ind. Jeg har nemlig en overraskelse til jer. Luk øjnene. Hænderne frem, men luk øjnene. Lukker I øjnene? Ikke kigge. Ikke kigge. Ikke kigge. Kan I gætte, hvad vi skal? I cirkus. Vi skal i cirkus nu. Vi skal i julecirkus, Baldoni. Hvor kigge? Ej, jeg er så hård. Jeg kan ikke huske, hvem der var hvem. Er I klar? Hvor jeg er pæk, er jeg så i cirkus nu? Skal I cirkus nu? Er I klar? Jeg er ikke godt gå noget. Nej, det gør ikke. Var det en god overraskelse? Ja. Og gør jeg ikke. Prøv at se. Gør nænde. Kom. Vi gør nænde. Så er vi kommet. Træk. Ja. Er du klar til cirkus? Har du fået en candyflas? Åh, pas på, du ikke falder. Og hvad er det, du har fået? Et billede af mig, julemanden. Har du fået et billede? Og Nisseline? Hvad synes du om det, Sari? Var det godt? Hold da op, Otto. Jeg kan huske, at jeg kan klikke ud. Fordi jeg kan se, at jeg kan se, at jeg lige rækker det i næsten. Mm? Pilen er lige der. Hvad så? Var det fedt at være i cirkus? Ja. Okay. Fedt, mander. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med på vloggen i dag. Det var bare søndag, og vi var i Tiv. Nej, det var ikke. Vi var i cirkus. Badonis julecirkus. Og vi oplevede vinterens første sne. Altså meget lidt. Nogle af dem over i Jylland har jo fået mega meget. Det ved jeg ikke, men mega rolig dag. Dagen inden min 39-års fødselsdag. Sidste dag. Jeg er 38. I morgen har jeg fødselsdag, og jeg glæder mig. Pigerne har købt gaver, hele jeg tager en tegning. Det ligger klar der. Så vi er klar til at fejre fødselsdag i morgen. Men tusind tak, fordi I så med på vloggen her. Jeg er så glad for, at I lige præcis hoppede ind og så den her video. Og hvis du er ny på kanalen, så velkommen til. Men husk lige at give os en ordentlig like og abonner også lige på kanalen. Så bliver vi så glade. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Peace out.